velkommen til Wine Factory. Det her er et lille hurtigt afsnit for jer, der har travlt. Vi vil fortælle lidt om den her vin ganske hurtigt. Hvis I har mere tid, så kig lidt ovenover, så har vi et længere afsnit om vinen også. Og derfor starter vi også ekstremt hurtigt her. Vi starter rigtig hurtigt. Vi har fået en vin fra vinens verden. Den kommer fra et område, der hedder Monferrato Rosso, eller Monferrato i det nordlige Italien Piemonte. Jeg synes, vi kan prøve at smage. Det synes jeg også. Jeg har faktisk noget glas. Prøv at tænke lidt op noget. Jeg har snydt hjemme. Specielt duft. Ja, specielt duft. Har lidt acetone. Ja. Samtidig med lidt frugt. Ja. Det er ligesom en fed frugt blandt det her. Lidt medicinskab, acetone. Medicinskab, det er rigtig godt. Ja, lad os bare sige det så. Smage. Lidt syre. Ja. Læskende frugt. Jeg lige ved den her lidt. Ikke lige min smag. Nej, altså jamen, jeg synes det er udmærket til dem, der godt kan lide den her lidt fede frugt, lidt om rungstil, bummelum. Jeg skruer det 81 point og siger, køb ikke. Ja, jamen ved du hvad, jeg hopper med på den vogn. Jeg synes faktisk, det er 81 point. Køb ikke, køb. Det er lidt sjovt. Det er godt. Så mener jeg igen en gang.